Hej alle sammen, det er mig, der er Sally, og jeg vil lige vise jer nogle ting til inspiration. Først så har jeg denne her MAC-fixering, som man tager på efter make-up'en, sprøjter på, og så vil make-up'en lægge så meget pænere og sandsynligvis holde længere. Den er til 155 kroner hos MAC. Så er der denne her, det er en form for dagcreme til folk mod akne. Normale dagcremer vil styrke bumserne, men det gør den her ikke. Den tør dem den styrker dem ikke. Den får dem til at gå væk. Til folk mod akne. Den næste ting, det er den her Tea Tree Face Mask. Den er rigtig god til bumser. Den er virkelig god, synes jeg. Fra The Body Shop til 115 kroner. Og den vil jeg virkelig anbefale. Og den næste ting, det er den her. Det er en damevoks fra frisøren. Den er rimelig dyr, den koster ca. 200 kroner. Men jeg synes den er vildt god, fordi at den får ens hår til at føles som om, at man lige har været til frisøren. Og forresten, undskyld, jeg ikke har noget makeup på lige nu. Så er der dem her. Halskæder. De er sindssygt moderne her for tiden. Alle folk de går bare med dem. De er godt nok lidt dyre. Jeg gav 250 for den her. Men jeg er så glad for den. Og den klæder bare alting. Så jeg vil anbefale at købe sådan en. Fordi at alle har dem, og de er så seje. Den næste ting. I skal ikke tænke på flasken. Det er bare en gammel hårspray. Det er et trick. Det er at putte skin tonic i sådan en spray en. Det er meget nemmere bare lige at spraye på huden, i stedet for at man skal stå og smøre det i huden og sådan noget. Så det er bare lidt trick, og det er så nemt. Så ja, det vil jeg gerne lige anbefale til jer. Nå, men håber I vil følge min blog, og jeg vil give jer mange flere tips og sådan noget. Hej hej!